Danmark i 1930'erne, det var Stauning, og det var Steinke. Okay. Og så var der også en pige, der hed Hanne Hansen. Nok, ja. Han, ja. Det var Karolin i sit tid, der var lektør, og der tegneserier sådan ligesom blev populær. Og så mente Karolin, altså nu er tiden inden til, der skulle læres en for de lidt større børn, altså de voksne simpelthen. Og så spurgte han mig, om jeg kunne tænke mig at lave sådan en serie. I betragtning af, at det kun var én gang om ugen, så sad jeg til for en daglig serie, det her jeg kunne klare. Jeg spekulerede lidt over, hvem der skulle have hovedrollen, om jeg så må sige. Og fandt ud af, at en husassistent var jo egentlig meget rar, fordi der kunne man flytte hende fra det ene miljø til det andet, hvis man blev træt af hendes omgivelser, så kom man over til nogle nye, ikke? Hun flyttede jo aldrig, hun var jo hos en lille Olsen. Nej, fordi så skulle jeg næsten sige, at personlige erfaringer, der synes jeg, altså de var lidt for omflakkende, disse unge damer der. Og så skulle han ligesom være et slags forbillede for dem, en der virkelig blev i sin post, uanset de besværligheder, hun kom ud for. Og det var ikke så forrigt. Var hun anderledes, end Hanne Hansen ville have været i 1970'erne? Ja, må ikke. Jeg tror ikke, der eksisterer en tilsvarende type i dag. Der var to sider af tegneriet. Der var dels illustrationerne og Hanne Hansen og den slags ting, men så var der også alt det, der hedder satire. Ja. Ja. For eksempel, altså avistegninger. Hvad siger offerne til det? Ja, der er det paradoksale, at offerne er nærmest glade for at blive omtalt. Heller som sagt skidt omtalt, slet ikke omtalt. Skal den opvask måske vare hele dagen? Hvis de råbede dem lidt, så var det rart. Men din doven dule, det er sagen. Og mit hus skal være færdigt i en fart. Ja, det er en evig tid om de par stuer. Og der skal nu være orden i mit hjem, når nationen kommer her og interviewer om det fjollede husassistentproblem. Tag lidt levertræn, så trætheden forsvinder. Det må se lidt oplagt ud, forstår de vel. Vi er nærmest som to pjankede veninder, siger fru Olsen om sin husalf og sig selv. Line Schmidt Madsen, som Arne Ormands datter, har du formodentlig tit været vidne til Hanne Hansens tilblivelse, og er formodentlig den, der ved mest om Hanne Hansen. Ved du også, hvem der var model til hende? Ja, altså, den fysiske model, det har været min mor, for det var hende, hun lignede. Men idéerne til hende, det fik han jo fra vores skiftende unge piger, vi havde, da jeg var barn. Men det var jo ikke altid, det var lige nemt at få idéerne. For han skulle jo aflevere hende en gang om ugen. Og så blev der pres på til sidst, hvis han ikke havde fundet på noget. Og så havde vi sådan en lejlighed i to etager, hvor han havde et atelier oppe på første sal. Og så der var sådan en lem, der kunne lukke, og den blev så lukket i. Og så satte han sig derop, og så fik vi at vide, at nu skulle jeg altså holde kæft, ikke? For nu skulle far have idéen til Hanne. Og så gik der sådan en rumtid, hvor vi listede rundt, ikke? Og så bankede han så i gulvet med sin stok, ikke? Og så vidste vi så, nu havde han altså konciperet det, så nu kunne vi få lov at være, som vi plejede, ikke? Og så kunne jeg så få lov at komme op og se ham tegne hende. Og det var altså meget skægt og hyggeligt at være deroppe. Var det et stort pres for ham at skulle levere en side om ugen? Ja, det var det ind imellem, ikke? Men altså, som regel så kom idéerne jo meget let til ham. Men hvis han ikke lige havde fået, og havde haft andet, meget andet at lave i ugens løb, for eksempel, og ikke rigtig havde haft hende i tankerne, så var det et pres. Og det blev det selvfølgelig mere og mere efterhånden, som hun blev, jo, jeg tror, hun havde lavet hende i 20 år. Ikke? Så. Ved du, hvordan han selv vurderede Hanne Hansen i forhold til sin øvrige produktion? Altså, jeg vil tro, at han vurderede hende en tal højt, ikke? Fordi hun... Hun var nok en slags talerør for ham, hvor han sådan kunne slå lidt på borgerskabet og genere lidt her og lave lidt sjov der og holdt jo altid med hende. Men jeg vil også tro, at hvis han sådan skulle bedømmes seriøst kunstnerisk, så ville han ikke bryde sig om at blive bedømt på hende alene. Men hun var en del af det hele, og han holdt meget af hende, og det morede ham at lave hende. Teksten i Hanne Hansen var skrevet på vers. Havde din far et specielt forhold til det at skrive vers?
Ja, han skrev altid vers. Det var han virkelig god til. Og han skrev også mange limericks til Svikmøllen og Blæksprutten. Og har også udgivet nogle bøger med vers alene. Og han i magasinet lavede han jo også på et tidspunkt den, der hed Den Store Bastian for Voksne. Og det var også vers. Og nogle af dem sådan lidt vrøvlevers med at bakke snagvendt og sådan noget. Ikke? Så det var han meget god til og synes var meget skægt. På et tidspunkt var det som om, han var blevet lidt træt af Hanne Hansen ind i 50'erne. Ja. Og jeg har forstået, at da du blev gift i 1956, da greb han en idé til en måde at slippe af med Hanne Hansen på. Ja. Han udskrev en konkurrence. Hvad gik den konkurrence jo, ud på? Jo, altså han fik, som du selv siger, idéen til muligvis at slippe hende ved at bede magasinets læsere om at stemme på, om de ville have, at hun skulle blive gift med Brille om sider efter 20 år, eller hun skulle fortsætte som husassistent hos herre fru Olsen. Og så kom jo stemmesedlerne ind, og jeg er ikke helt sikker på, at der blev stemt for, at hun skulle giftes. Jeg tror måske, der blev manipuleret lidt med de stemmesedler, for han besluttede i hvert fald, at nu skulle det være. Ildtelegram med svar betalt. Det er for Brille. Hvad er der galt? Er det alvorligt? Hanne bliver bleg. Om de skal gifte sig? Ja eller nej? Ærede læser og læserinde. Her kan de hjælpe en tvivlrådig kvinde. Hvad skal hun gøre? Rådet hende venner. Hun lægger sin skæbne i deres hænder. Hanne og Brille, som jeg altså var model til, var også minder fra vores ungdom med den måde, hvorpå at vi nærmede os en pige på den her generte og forlegne og lidt dumme måde, sådan som vi mænd nu gør. Herr Måne er på spil igen. Den lumske gamle pebersvend, der selv er kold som is, opflammer Brille, så han vil en serenade bringe til den skønne Hannes pris. Han synger med en røst så blid om kornmods glans ved midnatstid. Kom, jomfru, og se ud. Det er ej tid at sove mere. Kom ud og kig på natten, der jo er så skøn en brud. Og Brille bliver trøstigt ved om stjerneskud og kærlighed, om sorg og elskovskval. Ja, sjælfuldt han gitaren slår, men ak, hvad kan det nytte når? Adressen, den er gal. Han begyndte allerede at tegne, da han blev uddannet som litograf i Odense, og begyndte med at skrive nogle små vers, som han illustrerede, og han begyndte med at tegne andre ting, som han mødte her i tilværelsen, og mødte sådan, som kun han kunne møde dem. Fordi han tegnede altid det nærværende. Ingen har tegnet så mange festlige lysthuse i kolonihaver med gesvejsninger, og ingen har tegnet så mange kønne piger, som han mødte på sin vej. Men det var altid ganske almindelige mennesker, han beskæftigede sig med. Der var intet, der tiltalte ham andet end små lysthuse i haverne, gavle på bygninger, som han så fra sine vinduer, for han kunne jo ikke færdes ude. Så det var altid det nærværende, han så for sig, som han lagde streg til. Og så takket være sin børnelammelse, så gik han altid med stok og støttede sig til den. Og det var jo i grunden ejendommeligt for den mand der, Arne Overmand, der havde en meget fin og meget følsom streg. Han tegnede med en mægtig, stærk næve, fordi han lige fra han var 7-8 år, havde måttet støtte sig til en stok. Og derfor blev hans store næve så ualmindelig stærk,
at den synede som et handskeskilt, når man så den, men alligevel så tryllede han den her lille, fine streg frem på sine tegninger. Af Amors pil er Hansen skudt. Fri og smukt til frygten fut. Kasper, frygtelig af skue. Indianer, pil og bue. Da der ingen skalpe er, må han nøjes med en stær. Kasper blev, man ane kan, kærlighedens banemand. Som ganske ung, mens din far endnu boede i Odense, tegnede han en tegneserie, der hed Kasper Knald. Kender du den? Ja, jeg kender den, fordi vi har en lille bog derhjemme, hvor han har klistret nogle af dem ind. Men det er det eneste, jeg kender til den, for jeg har altså aldrig sådan fulgt med af gode grund. Men det var så noget af det allerførste, han lavede. Det var vel til Odense Avis, går jeg ud fra, for det var der, han var. Det var den første sted, han var ansat, hvor han lavede noget til. Ikke? Men jeg tror nok, han sådan i gode sejne havde glemt Kasper Knald lidt selv, for det var et ungdomsarbejde. Ikke? Hvordan er det dog, du behandler din bøf, menneske? Som Sokrates, der modigt tømmer giften i sin kop. Han føler sig, når kaffemærkerne er sluppet op. Så var der det emne, som de ikke selv vil kendes ved, det hedder kvinder. Det er jo en ganske bestemt type piger, de har tegnet altid. Er det det? Når man ser på Hanne, hun forandrer sig, Hanne Hansen, hun forandrer sig for øvrigt lidt i årenes løb. Men det var en pige med meget slanke ankler og tykke ben og en lille tyk rumpe og slank om livet. Og en ganske bestemt yndig gutte. Det er bedre, at de kender. Ja, jeg studerer dem nøje. Jeg forbereder mig for udsendelsen. Men det er man ikke bevidst. Jeg altså, som de siger, er det rigtigt, at hun forandrer sig det i årens løb. Ikke aldersmæssigt, men jeg mener selv, at jeg fik hende gjort lidt fiksere. Og til en vis grad har jeg også måtte føle moden. Hans eksistens drak sig jo over, jeg tror, næsten 20 år. Og jeg kan huske, at vi afsluttede den på den måde, at min datter, Line, skulle giftes, og så han havde en ihærdig baller gennem alle årene, der hed Brille. Ja. Som ikke rigtig blev børnhørt, men nu synes jeg, at den lejlighed, så var det meget rart at få hende af vejen også, når vi var alle med Line, ikke? Så gjorde vi det, at vi lavede en konkurrence blandt politikens læsere, magasinets læsere, om hvorvidt, at man synes, hun skulle børnhøre den stakkels Brille, eller ikke. Og der kom et fantastisk antal besvarelser. Jeg tror, der var over 10.000. Men hovedparten var sgu for, at hun skulle gifte sig. Så jeg var nede lettet op og lå i gifte sig, og efter et par vedbrudsdage, så forsvandt hun ud af spørgsmålet. Det var en meget smuk måde at afslutte et ret bevæget liv på. Hanne Hansen er jo af mange blevet opfattet som et forsvar for den unge husassistent, som jo heller ikke altid havde nemme vilkår at arbejde under. Hvordan var Arne Ungermanns forhold til sine egne husassistenter? Jo, altså, jeg kan kun huske, at han jo var en... Han var sådan lidt af en pasjer, ikke? Altså, han skulle passe, så han skulle have tingene til de rigtige tider, og det skulle smage sådan, som han havde regnet med, og hvis det gjorde det, så havde han et vældig godt forhold til dem, ikke? Men jeg talte tilfældigvis for nogle år siden med en af dem, som ringede til mig, fordi hun skulle have en tegning, han havde lovet hende en gang. Og så kom vi til at tale om ham, og så siger hun henrede, han var en dejlig mand. Ja, det synes jeg jo også, ikke? Men altså, hvis han ikke fik sin kaffe til tiden, eller hvis den var kold, eller hvis den var for varm, så blev han nok rasende. Så altså, han har været lidt af en fru Olsen også, gang imellem.